Politiet for nylig holdt knallertdratsag ved Teknisk Skole i Hadsund. Til gengæld røg hele fælden for at have peppet deres knaller der ulovligt op. Det er ikke mere end en uge siden, et hold betjente fra Rigspolitiets færdselsafdeling knaldede knallertkører på stribe her i Hadsund. Deres knaller, der viste sig at være forsynet med forskellige grej, der fik dem til at køre hurtigere. Der var jo mange, der blev taget for at have tunet deres knaller der, både for udning og... Ja, der var mange forskellige dele. Og det er ikke kun drengene, der gerne vil køre stærkt. Ja, altså jeg havde jo godt anelse om det, fordi man må jo kun køre 30, og ja, min den var op og ligge på en 40-50 stykker. Men altså, det kan jo være lidt trist kun at køre 30 en gang. Det kommer ikke særlig langt. Og så er der spændingen. Ja, spændingen, det er der masser af. Masser. Det er når politiet lige er i bag hælene på en, så føler man sig sådan rigtig som sådan en actionhelt. Ifølge eleverne har ingen af dem ordnet knaller der på skolens værksted. Men nogle af dem betragter arbejdet hjemme i garagen som en god ballast til fremtiden. Altså, der er jo mange, de bruger jo helt deres tid på det hver eneste dag, når de får fri. Så tager de hjem og så begynder at lege med knallerne. Og det gør jo bare, at de ved noget mere om motor. Skolen glæder sig over elevernes faglige interesse, men så gerne, at den kom anderledes til udtryk. Og hvis de unge vil blive ved med at køre ulovligt, så er det under alle omstændigheder politiet, der får det sidste ord. Færdselsloven giver mulighed for konfiskation. Det vil sige, at hvis man bliver taget 3 gange på sin knallert, så 3. gang, så tager man hele knallerten, og så bliver den konfiskeret, og man får selvfølgelig bøde, men man ser aldrig sin knallert igen.